Halløj, så god og goddag og velkommen tilbage til Assassin's Creed Origins. Vi kom fra at jagte en lille vogn. Det var for kære knap, tryk der. Vi er ved at jagte en vogn med mad for at bringe den hen til havnen, sådan for at hjælpe befolkningen eller sådan noget. Og vi havde så også et mærkeligt uheld sidste gang. Lad os se, nu gør vi det her ordentligt. Hej, kammerater. Sådan der. Det var ret fedt. Var der mere? Gud, I skal ikke begynde. Hvad sker der? Okay, det er det mærkeligt. Ja, det skete faktisk præcis det samme sidste episode. Jeg ved ikke hvorfor, det er sket igen. Det er faktisk virkelig mærkeligt, og jeg er lidt bekymret lige nu. Og det kan ikke være en disk eller sådan noget, fordi at det er den digitale version det her, så... Yikes. Det må være en bug eller et eller andet. Der kom en opdatering i dag. Jeg ved ikke, om det har noget at sige med det, om det, den opdatering, den er kommet til at lave en ny fejl. Ups. Ja. Ikke med vilje. Men den er her. One cart of food, priest. As asked for. The Pharaoh's guards were... happy to donate it. This seni is more than I expected. The people will be served by Serapis today. May you walk lightly in his steps, priest. And you, Magi. Okay. Hvad har vi så i nærheden af mission og så videre? Og forhåbentlig ikke flere af de der forfærdelige lyde. Der er noget dernede. Okay, level 20, det venter vi lige med. Hvem heroppe? Level 15? Venter vi så lige. Vent lige et øjeblik med den også. Så har vi den ørn der, den kan vi tage. Hvilket level er vi indtaget i? Det er måske her. 12. Så lige lidt vej til de andre der. Jeg kan kun se, at vi har den der i nærheden. Vi har faktisk også den der. Lad os tage hen til den, faktisk. Jeg gider nemlig gerne hen til det tårn der. Jeg gider gerne se det fra toppen. Brum, brum. Det her er en genvej. Det er en genvej. Det ligner en genvej. Det er min genvej. Er det... ned ad den her vej? Er det en vej overhovedet? Nej, det er bare en trappe. En meget stor trappe. Undskyld! Så var der mission her. Det var level 15, ikke? Jo, level 15. Er der kun dem her? Står der. Ja. Nå. Videre med os. Nå ja, nu kan jeg huske en ting, vi ikke har gjort. Den der, den har jeg fuldstændig glemt alt om. Ja, den tager vi faktisk bare op på den tidspunkt. Vi kan... efter vi har været op på den der og taget den anden ørn, så kan vi måske lige spawne derhenad i nærheden, og så lige tage den. Enten den her eller næste episode. Jeg havde nemlig, hvis jeg glemmer sådan nogle ting der. Ja, godt
nok et stort tårn, det der. Det ser så fedt ud. Der er lige et tempel der. For god ordens skyld. Bum, budum, budum. Og så er vi her. Åh, oh, det er den, vi skal op i. Åh, okay. Undskyld. Kom nu her. Eller er jeg opdaget? Meget snigagtigt, ikke? Au. Oh. Ah, vi er opdaget. Det er det er 100%. Ah, de har aktiveret alarm. Ah, selvfølgelig. What? Hey, come on. Jeg gider bare op og klatre. Ah, det gik ikke så godt. Wow. Okay, er der flere? Ja, der er en der. Ej, med dig! Så er der en der. Hey. Okay. Det lyder hyggeligt. Men kan vi lade være med det, tak skal du have. Oh. Har du også set mig? Hvorfor tænkte jeg ikke over, at det her sted var meget beskyttet? Nej. Men fik... Var det ham? Ah. Selvfølgelig skulle jeg ved at kæmpe imod alle her omkring. Ah. Men så det er virkelig dårligt til at kæmpe. Nå. Det var da ufatteligt. Ah, kom her. Hvor mange er der? Det bliver bare ved med at komme, gør jeg. Jeg tænker, hvorfor flyver den sådan opad? Okay. Nå, men lad os hente de forskellige genstande. Jeg skal blive ved med at kæmpe her. Ikke fordi jeg har noget mod det, som så. Åh, helt ærligt. Kammerat, du kunne lige så godt have gået ind i den der...
pil. Okay, eller du skyder din egen imod mig. Seriøst, hvor mange er der? Ah, det var dig. Jeg ved ikke, jeg har næsten ondt, men efterhånden... Der er så mange lig. Og vi skal kravle opad. Okay, jamen så vil jeg simpelthen bare kravle opad her. Fordi det ser lige så godt ud som alle andre steder. Og der. Boom, ba-dum. Okay. Det her, det går udmærket. Lad være med at kigge ned. Lad være med at kigge ned. Lad være med at kigge ned. Bare lad være med at kigge ned. Jeg tror, vi skal op på den der... hvad hedder platform? Prøv lige at se, om vi ikke kan... Sådan. Okay, og så... Kan vi komme længere op? Prøv så den her vej. Okay. Og så op her. Åh, jeg tror, de faldt ned der. Åh, ja. Nej, det er en lille stille vej opad her. Ej, hvor godt tænkt. Godt tænkt. Jeg minder mig lidt om rundetårn, men... Altså, det er ikke en negativ ting. En god ting. Der er ikke så mange trapper. Så det er sådan med en lille stille god gang opad. Og vi har løbstøren. Det er måske... Måske skal jeg være lidt mere varsom i fremtiden med at bare hoppe ud af vinduet. Ja, okay, måske skal man bare generelt være lidt varsom med at hoppe ud af vinduet. Okay... Fancy, fancy. En trappe. Endnu mere fancy. Okay. Forkert knap. Hvor den sidste? Den der. Ej. Der. Måske en god idé, at jeg lige ved, hvor det indtaget er. Den sidste skat er. Sådan jeg ikke går forbi den. Der er rimelig langt ned igen, nemlig. Hold kæft, der er langt ned. Okay. Er der noget ind her, eller sådan noget? Nej, det er bare... Der var ikke noget. Okay, er der sådan en lille dør her? Ja. Okay. Skal helt op. Hele vejen. Okay. Selfie-tid. Nej, men ja, jeg tænker, det er et ret godt billede, det her. Se den udsigt. Det er en ret god udsigt. Nu er jeg lige stille igen. Lad være med at hoppe.
Lad være med at hoppe over der langt ned. Okay, lad være med at skynde dig ned, Kevin. Altså, det kan gå for hurtigt den her gang. Det er... Ja... Okay, bombe! Bombe! Ja, jeg går bare. Vi har hygget os nok her. Takling! Hua! Okay, vi skrædder den. Det gik da meget godt. der er også sådan noget der. Det kan vi lige så godt lige ordne, mens vi er her. Kan vide, hvad det er for et tempel? Har absolut ingen idé. Jeg er ikke så god til græske guder. Altså, jeg kan nogle få, men det er sådan set det. Og så er der jo forskel på navnet, om det er romerske eller græske, og selvom det er det samme gud. Ja. Godt. Okay, vi skal bare lige finde døren. Du. Absolut ingen anelse. Det er en kvindelig gud. Så det er godt. Eller, jeg ved det ikke. Okay. Er der ikke kommet en ny mission der? Ey, den skal vi da tage lidt snart, vi kommer derhen ad. Jeg kan også se, at den begynder at sige, at det her er okay nu, men... Jeg ved ikke. Jeg synes stadigvæk ikke, vi er rigtig i det højt nok level. Vi er kun level 13. Har vi ikke lige gået oplevelser? Nå, skal vi lige få fat i noget her omkring... Hvad er den der? Den tager vi. Yeah, achievement! Woo! I'm done learning! Woo! Den der, den gider også gerne have. Ja. Lad os tage den her. Nå, så distraherer den. Smart. Ja. Okay. Nå, men jeg tror egentlig ikke, vi når så meget ud over det, vi har gjort nu. Så ja, jeg håber, at du fandt den her video underholdende. Udover det, så håber du har en fantastisk dag. Og ja, det var egentlig bare det hele. Så hygge.